Så regnen der, da. Nei, det må vi si. Yeah.
Oh, yeah.
besluttet mig til, at jeg vil have de møbler i morgen, men til, om vi skal have noget derovre, som han retter over. Det er sgu værst, det er. Er der noget? Jo, i vinteren, der kan det godt være, at vi skal have lidt mere varme. Fordi Det er jo højisoleret. At det, jeg har lavet dernede, det gik de fanden bare at lave lommingere. Så det jeg har brugt meget respekt for dem. Hold sig væk. Da man har klaget over, at brønden lå på den forkerte side i går, og der var fanden i med. Ja, gravmanden. Var det gravmanden? Nej, men det var gravmanden, der selv havde det her. Der er små problemer, det er meget løst. Så det er ingen problem.